87. Længere op i puls. 88. 89. Det er jo nødt til at tage. 5. Kom. Kom så, Marco. 92. 93. Længere op. Helt op med en, Marco. 95. Kom nu. 96. 97. Tak, det er. Så er I klar. Kom nu, kom nu. Og så er det bare over den. Kom nu, over den. Over med begge ben. Kom nu, kom nu. Sådan, er stadig igen. Kom nu.